Det første stykke musik, vi vil spille, det er skrevet af en mexikansk komponist, der hedder Arturo Marquez, der hedder Danzón nr. 2. Og det er noget musik, hvor hvis man har lidt forestillingsevne, og man sådan lige kommer en tur til Syden i Sydamerika, og en lidt snusket bar-agtig type, lidt palmer, en kølig dreng, nogle smukke senoritas, der går rundt, og nogle pæne mænd til damerne osv. Og lige sådan kommer ind i en stemning, så tror jeg, at den sang, den vil føles helt rigtig for jer. Så den vil vi starte med at spille.